er vi i huset, hvor Sigurd er. Hej Sigurd. Ja, hvad? Og mit slik. Du vil gerne smage det sure slik nu? Ja. Ja, det er nemlig derfor vi optager, på grund af at det er så surt. Er det ikke rigtigt? Jo. Jo. Og så skal du lukke øjnene, fordi jeg skal lige pakke det ud først. Så du kan se, hvad der er på. Og der er damer på. Nej, er det også sjovt. Det må du bare ikke. Det ligger i sådan noget plastik noget, det er derfor det larmer lidt. Stadigvæk har det lukket dine øjne. Okay. Jo, nu er den. Den ved. Det er en lort. Det er en lort. Det er en lort. Okay. Kig på det, det er en lort. Det er lort. Ja, så tager du en til bid. Det er lort, du sidder og spiser det. Hundelort. Ja, hvorfor spiser du det? Vil du have mere? Ja, okay. Ja, det er. Værsgo, det er bare sammenpresset kage. Så der alle sammen, der tvålede vi lige, ja. Eller, han vidste faktisk ikke, at det var kage i starten. Han troede faktisk, det var lort. Han troede på det i starten, gjorde han ikke? Jo. Ja. Men han fandt ud af, at det var kanelkage, sammenpresset kanelkage. Så prøv det med alle jeres venner, fordi det er fucking fedt. Og I får sådan en reaktion, I lige fik der. Farvel.